du kørt med den her maskine i 3 måneder. Er du glad for at køre med den? Ja, meget. Det er et godt arbejdsredskab. Ja, hvorfor? Jamen, jeg har jo været heldig at få alle de udstyr, jeg har, og jeg kan bedre se ned i bilerne nu og læse meget mere på dem, ikke? Prøv lige at forklare, hvad for noget udstyr der er på. Jamen, jeg har været heldig at få oil quick på, og jeg har fået solfilm i. Jeg har fået kompressor til at blæse min køler og til at blæse mit førerhus. Jeg har fået 15 lys fremad og 2 bagud og 1 i hver side. Og så har jeg fået ekstra kamera på. Et bedre sæde. Og så har jeg fået skoholder, så jeg ikke behøver at have fodtøj inde i kabinen. Og så er der noget med, at du ikke skal fylde brændstof på så tit? Ja, vi sparer 500 liter om ugen. I hvert fald lidt brændstof om ugen. I forhold til den forhåndværende maskine, samme størrelse? Ja, som var samme størrelse, men bare ældre, ikke? Okay.